Ideen bag projektet her på Northside, det er, at vi skulle lave nogle happenings med mad, hvor at Northside de ønskede, at vi ligesom fremhævede deres værdier omkring bæredygtighed og økologi. Og vi har så sat fokus på stop spild af mad og alternative proteinkilder i form af insekter. Altså det fedeste ved at få selve projektet var, at Northside har meget frie rammer, og de var meget sådan, det I har lyst til at lave, det er det, I skal lave. Så de har været rigtig gode og støttende i de projekter, vi har, eller de idéer, vi har haft. Det har været rigtig fedt at se den måde, vi har samarbejdet med Northside på. At vi er udefrakommende som studerende, for vi er, at vi kan få lov til at komme ind og arbejde sammen med Northside som organisation. Det har været rigtig lærerligt. Derudover har det været mega fedt at snakke med folk og opleve, at folk har været så positive omkring vores projekt. De har simpelthen været så nysgerrige og spørge lysten ind til vores event, og de har simpelthen lyst til at vide mere omkring de her bæredygtighedsmadvarer, vi har præsenteret for dem. De har været rigtig, rigtig glade og begejstrede for det. Folk er meget åbne over for det her med at spise insekter og for at bruge deres madrester på en alternativ måde end bare at smide dem ud. Jeg synes, folk har taget rigtig godt imod vores koncept og har været meget positive omkring det, selvom at de måske synes, det var lidt ulækkert at spise græshopper, men de har været helt vildt glade og positive, og vi har kun fået stort set positiv respons.